De vestlige værdier de er ved at blive fældet, i hvert fald hvis man hører på Francis Fukuyama, der er politolog. Han mener, at den politiske stabilitet, der sådan er blevet skabt efter 2. verdenskrig, den er ved at smuldre fra hinanden. Her der bruger han blandt andet Brexit, Donald Trump og højrefløjens fremmarch i Europa som eksempel. Derudover kommer man ind på nogle af de institutioner i europæisk politik har været bygget op omkring i det 20. århundrede. Han mener, at de er ved at smuldre sammen på grund af manglende tillid simpelthen. For Europas vedkommende, der gælder det blandt andet fagforeninger, kirker og de store massepartier. Det samme mener han sker i USA, hvor tilliden til kongressen, medierne og de politiske partier er ved at falde sammen over en periode på de sidste godt og vel 30 år. En af hans udtalelser, man sådan hæfter sig særlig meget ved, det er hans mening om ideologernes kamp. Efter Sovjetunionens kollaps i 91 og vestens kapitalistiske og demokratiske sejr, er han begyndt at tvivle på hele markedsøkonomien og den liberale tankegang i helhed. De sidste 20-30 år mener han har set det politiske fald, han betragter som meget negativt. Her benytter han igen Donald Trump som et eksempel. Han udbelyber med, at typer som Trump kan slippe afsted med sin løgne og populisme, fordi folk er så vrede på eliten, her hovedsageligt den hvide mellemklassemand eller under mellemklasse underuddannet mand, hvorefter at de vælgere har lettere ved at se igennem fingre med hans lettere omgængelighed med sandheden. Når man taler om de vestlige værdier, så har de ændret sig meget gennem tiderne, eller så at sige skiftet hænder. Vestlige værdier udspringer i høj grad fra 70'ernes flower power miljøer, hvor det hovedsageligt var venstreorienterede partier, der var indbegrebet af vestlige værdier som meningsfrihed, ytringsfrihed, tolerance og ligestilling. I dag ser man i meget højere grad højre partier som f.eks. DF og igen politikere som Donald Trump benytter sig af de vestlige værdier som mærkesager. I dag der benytter de dem ofte mod islam og indvandring, da de mener, at de ikke værdsætter disse værdier. Så vidt man kan sige, at de vestlige værdier er ved at blive forældet, det er nok både sandt og falsk. Vestlige værdier er et begreb, der ændrer sig meget mellem tiden, alt efter hvem der har benyttet os af dem som mærkesager.